Hej, jeg vil nu installere WordMat på min PC. Det kan jeg gøre ved at downloade programmet fra internettet. Så der finder jeg en browser og skriver WordMat, download. Vi vælger det første søgeresultat, eduapp.com. På den side der kommer frem, der skal man klikke på det her billede, hvor der står WordMat, og så starter downloadprocessen. Man skal dog lige vælge, hvor man vil gemme den fil, som skal installeres. Og jeg har valgt mappen overførsler. Jeg trykker gem. Det tager lidt tid, før den er downloadet, så jeg sætter den her indspilning på pause. Når den er færdig, så klikker vi på WordMat, og så kan vi starte installationsprocessen. Når man starter installationsprocessen, så beder WordMat installationsprogrammet om, at man lukker Word. Og man kan enten bare sige OK, eller man kan gøre det manuelt. Og jeg vil gerne gemme, så det var en god idé lige at gøre det. Vi klikker OK, og starter installationsprocessen op. Jeg klikker på næste, accepterer licensaftalen. Måske skulle jeg lige læse den. Så næste. Og jeg lader programmet installere både GeoGebra og Graph. Det er 2 tegneprogrammer til matematik. Klikker næste, og alle brugere på computeren bruger den. Og her er det en god idé at vælge, at WordMat skal starte automatisk sammen med Word. Vi klikker næste, og så går selve installationen i gang. Nu er WordMat-installationen afsluttet, og vi kan trykke på færdig. Og så starter vi Word op. Jeg starter den fil op, vi havde før. Men det I vil mærke til, det er heroppe foran, der er kommet et nyt menupunkt. Der er kommet sådan et faneblad, hvor det er, at WordMats forskellige knapper vises. Og dem skal vi kigge nærmere på i en anden video. Tak fordi I hørte med.